død? Det er svært at sige. Og jeg kan ikke høre hjertet. Nej, se. Han ånder. Hvor er han dog smuk. Hvad skal jeg give for at blive hos dig? Jeg vil give alt for at blive her hos dig. Hvad skal jeg give for at du smiler til mig? Hvor går vi hen? Ses vi igen? Hvis vi kunne nå for hinanden, kun dig og mig, så kunne jeg leve med dig. Erik! Erik! Du morer dig rigtig med at prøve på at give mig et nervesammenbrud. En pige frelste mig. Hun sang for mig. Hun havde den skønneste stemme. Erik, jeg tror, du har drukket alt for meget saltvand. Så går vi. Kom så, Mads. Vi må bare glemme, at det her nogensinde skete. Din far må intet vide. Du siger ingenting, og jeg siger ingenting. Og så redder jeg skallen. Spørg mig hvornår, spørg mig hvorfor, men jeg kan føle